Hej så og velkommen til en video her på kanalen, hvor vi i dag vil svare på en masse milliard million spørgsmål, I har stillet til os. Det var godt nok mange. Ja, ikke en million, men i hvert fald en masse. Heller ikke en milliard. Heller ikke en milliard, nej. Så ja, det vil vi egentlig bare begynde på nu, fordi vi skal svare på en masse spørgsmål, så lad os bare komme i gang. Cue the music and do the questions now! Drikkepause. Hvordan har I det? Det har vi egentlig meget godt. Ja. Du er gravid. Vi hygger bare en masse. Yeah. Ingen rejser, lidt nederen, så det er lidt træls, men ellers så er det meget hyggeligt egentlig, synes jeg. Vi går og prepper til lille Bebse. Oh yes. Der er en abe. Det må jo være dig. Er det til dig eller mig? Men der skal vi lige have lidt opfølgning her. Ja. Det giver ikke mening. Nej. Hvorfor vil I have et barn? Vi ved det ikke. Oh yes. For mit vedkommende, så synes jeg, at de seneste mange år har været meget det samme og det samme og det samme i rigtig, rigtig lang tid. Der sker ikke så meget. Man går hver dag, og lige pludselig er der gået et år, så er der gået et år, så er der gået et år, og man bliver jo ikke yngre. Så jeg føler lidt, at nu har vi brug for noget i livet, som er helt anderledes end noget, vi nogensinde har prøvet før. Jeg ved ikke, om det var fordi, at vi deciderede at have et barn, men nu er det på vej, og vi er glade for, det på vej. Det er vel også lidt fordi, at vi tænker, at vi kan videregive den kærlighed, vi har for hinanden til et dejligt, sødt lille væsen. Vi har hund, vi har hus, vi har Volvo, så nu skal vi bare have barnet. Vi har ikke en Volvo. Vi har ikke en Volvo, vi har en Tesla, men det er også lige meget videre. Hvad skal jeres pige hedde? Vi har været meget frem og tilbage med forskellige navne. Vi kan lige nævne nogle af de navne, som vi har haft op at vinde. Vi har haft Liva, Emily, Ayla, Abdikaren har vi også haft. Nej, det har vi ikke. Men det er så blevet. Hvor kom det fra? Det ved jeg ikke. Men vi har simpelthen besluttet os for, at navnet bliver. Det får I ikke at vide. Nej, det må I vente til fødslen. Kan vi godt sige det? Kan vi ikke det? Kan vi ikke godt sige navnet? Nej, vi må ikke sige navnet. I bliver nødt til at vente. Der kommer en vlog fra fødslen og så videre. Der får I navnet. Så hang on tight, subscribe til kanalen og klik på klokkeikonet. Husk det. På det kig på pasta. Jamen jeg ved ikke hvad han laver. Han er helt udskidt. Han er bjergked. Like for pasta. Må jeg få 100 kroner? Næh. Det... Spørg dine forældre. Spørg dine forældre, ja. Du får ikke nogen af os i hvert fald. Det gider vi ikke. Det har vi slet ikke. Nej, vi har ikke 100 kroner. Har du det godt, min ven? Altså man kan sige, at vi har lidt svaret på den. Har vi det godt? Vi har det fantastisk. Vi hygger, vi er trætte, vi er glade, vi er alting i hele verden. Vi har Pasta det fantastisk. Pasta har ikke svaret. Pasta har ikke svaret. Har du det godt, Pasten? Han er lidt kamera-generet. Hvor gammel er Pasta? Baguettien, der er pastaformet som lange, tynde tråde, kommer fra Kina, hvor at det blev opfundet omkring 2000 år før Kristi fødsel. Så, men pasta her, han er et år gammel, lidt over et år gammel. Ja, så det kommer lidt an på, hvilken pasta I mente. Altså, yeah. Så ved I begge dele. Var det meget? Hvornår har du termin? Jeg har aldrig termin. Vitamin. Men hvornår har du termin? Jeg har termin den 13. august. 13. august. Yeah. Så nu må vi se. Hvordan spiser man en gulerod? Jo, lad mig vise dig det. Her har vi en gulerod, og det du gør, det er, at du tager den i munden sådan her. Og så spiser den. Simon, ja. Det er ikke en gulerod. Det er en orange rod. Så kan jeg ikke hjælpe dig. Hvordan fandt I på, at jeres hund skulle hedde Pasta? Jamen, det var faktisk fordi, at jeg så et opslag på Facebook, hvor der stod, du skal kalde din hund det, som du sidst spiste. Ja. Og Simon, han havde spist indbagt laks, så det var sådan lidt, ah, det er et ret dårligt navn, men jeg har spist pasta. Hey, indbagt laks, kom herover. Det svinger kom ikke. Kom ind, indbagt laks. Ja, kom ind, indbagt laks. Skal I flytte i hus, når jeres pige kommer? Altså. Vi bor i et hus. Vi bor i et hus lige nu. Hvor gammel er du? Altså, jeg er 14. Jeg er til yngre fyre, jeg er 16. Perfekt. Hvor bor du? Jamen, vi bor i en lille by, som hedder Danmark. Meget lille, lille sted. Det er ikke en by. Nej. Hvad er jeres livret? Stegt flæsk med persillesauce. Det er altså bare spitsegevæsen. Det er ligegyldigt, hvor jeg er. Man skal huske på, at ens livret, det er jo den ret, hvor at ligegyldigt, hvilket sted du er. Om du er hjemme hos dine forældre, hos mine forældre, hos en eller anden random persons bedstemor. Så det mad, de laver, som er dit yndlings... Altså, hvis du får optur over det ligegyldigt, hvor du er, så er det din yndlingsret. Det hedder jo en livsret. Det ene ret, som... Nej, det hedder en livret, ikke? Det hedder ikke livsret. Jeg ved, så hvad du det mener. Er jo retten for dit liv. Ja, min ret for livet er stegt flæsk med persillesauce. Jamen, min livsret, det er sådan... medium råt kød, sådan rigtig lækkert oksekød, med enten flødekartofler eller bakkartoffel med smattet kartoffelmos indeni.
Eller banæssauce. Eller banæssauce. Ja. Er det rigtigt, at du engang var oppe i Metropol Shopping Center i Hjørring? Ja. Ja, det var jeg. Jeg det var har, jeg også. Det, du var der også, ja. For jeg var også med. For at det ikke skal være løgn. Vi var oppe og holde et meetup derop i anledning af min Flamesman 1-bog, som var en tegneserie, det er ikke en bog. Og selve tegneren af bogen, han var faktisk også med og skrev autografer. Ja, og tegninger. Har nogen af jer nogensinde reddet? Du altså, har da også jeg reddet har, jeg har gået til ridning. Ja. Vidste du det? Nej, det vidste jeg ikke, men, min bedstemor har en rideskole, så ja, jeg har også reddet. Mm. Og du har da også reddet på noget andet. Ja, jeg har faktisk også reddet på en elefant på et tidspunkt. Ja. Men jeg har også gået til ridning, da jeg var lille. Og så faldt jeg af, og så stoppede jeg. Ved I, hvad jeres baby skal hedde endnu? Ja, det gør vi. Mm. Hvem er jeg bestemmer mest? Vi bestemmer lige meget. Altså, vi er jo voksne mennesker, vi bestemmer over os selv. Ikke? Vi har lov til selv at bestemme ting. Ja. Undskyld. Hvilke sociale medier er I mest på? Instagram. Jamen, jeg tror faktisk ret meget, det er det samme for mig. Hej. Det er ikke et spørgsmål. Hej. Hvorfor er I begge mænd? Simon er sgu da ikke nogen mænd. Der er ikke nogen mænd. Prøv at se ham. For gammel ikke. Hvad? Hvad piver du af? Hvorfor er det sjovt? Nå, stangspasta. Jamen, det hun prøver på at sige er, hvor gammel er katten? Jeg ved ikke, hvilken kat, der snakker om. Stangspasta. Jamen, er pasta en kat, eller? Nej. Nej, han er en kat. Altså, vi har ikke nogen kat, så den er vel... Det ved jeg ikke. Hvis det er katten i sækken, så er det en gammel skrøne fra 1900-tallet, ikke? Så jeg ved det ikke. Hvorfor så I så trist ud, da I fandt ud af, at I skulle have en pige? Please svar! Men det er vel så, fordi du har set en gender review video. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, vi så trist ud. Men det kan være, fordi vi var så hurtigt over it. Men vi kendte jo kønnet på forhånd. Ja. Så det var faktisk kun for vores venner og familie, at vi sprang den. Ja, ja, det kan selvfølgelig godt være, at I ikke vidste det. Vi var meget glade, da vi fandt ud af, at du var en pige. Ja. Så, Vi græd og pruttede og alt muligt. Ja, så. Det var Simon, der pruttede. Jeg pruttede. Hvornår skal Maria føde? Ja, det gad jeg også godt vide. Ja, alt mellem i dag og 14 dage efter min terminsdato. Ja. Spiser I pasta foran pasta? Det gør vi faktisk, ja. Det er faktisk lige spist pasta i dag foran pasta. Ja, det er lidt kannibalagtigt, men ja, vi spiser pasta foran pasta. Står han bare helt ked af det på gulvet lige nu. Faktisk, han står... Hvorfor ser han så ked af det ud? Er du ked af det, skat? Han ser meget ked af det ud. Hvorfor ser han så ked af det ud? Hvorfor står du der og ser så ked af det ud, Pæsten? Er du blevet forladt, eller hvad? Hej, Julie. Hvordan har I det med at blive forældre? Ganske fint. Altså, jeg har været en forælder det sidste år over for Maria og over for Pasta, så jeg har sådan set været det hele tiden. Meget ganske okay med det. Jeg tror, vi glæder os lidt og er lidt spændt på det hele. Kommer I til at lave hverdagsvlogs med jeres baby? Altså, vi kommer nok til at lave sådan nogle ting, hvor man ligesom kan følge, hvad der I sker spændende med babyen. Ting. Ja, der sker spændende ting. Zoologisk have med babyen. Har I lavet en video, hvor I finder ud af, at Maria er gravid, altså se jeres reaktioner? Nej. Nej. Det har vi faktisk ikke. Da jeg tog en graviditetstest, der var det også sådan en... jeg tog den sådan lidt spontant, og ikke fordi jeg havde regnet med, at den var positiv. Men jeg begyndte at stortude, da jeg fandt ud af det, og Simon han var fuld, da han fandt ud af det, så han var sådan lidt i chok. Så reaktionerne var ikke sådan helt vildt spændende, det var bare... Ja. Det ville faktisk være en rigtig nederen video, hvis det var. Hvornår fik I jeres hund? Det var i marts sidste år. Bum. Simon, hvordan ville du reagere, hvis det blev tvillinger? Så ville jeg stille mig op på bordet og lægge en lort over det hele. Hvor længe har I gerne ville være forældre? Du har vel gerne ville være forældre, siden du var 14. Altså, jeg har altid gerne ville være tidlig mor, ja. Så følelsen af, at jeg gerne ville, har været der i rigtig, rigtig lang tid. Men jeg havde nu ikke regnet med, at jeg lige skulle blive det som 22-årig. Nej. Undskyld, 16-årig. Hvilken hunderace er jeres hund? Ligesom chokoladen. En malteser. Hvad tror I, Pastas reaktion er, når han ser babyen for første gang? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, han kommer til at være sådan lidt nedbøjet i nakken og gå langsomt hen og kigge. Og så slikker han sådan på næsen sådan hip. Og så går han. Så er han ligeglad. Tror du det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, han bliver sådan helt vild i varmen for at komme hen og sådan se, hvad det er. Hold da. Se, hvad det er. Men jeg tror, han er sådan meget gentle med hende.
Vi håber. Ananas på pizza. Hell nej. Hvordan har Maria det med Pepsi? Jeg vil meget hellere have iste. Eller cola. Coca-Cola. Hvor langt ud i fremtiden planlægger I videoer? Det er meget forskelligt, fordi at de sidste par videoer, det har været sådan lidt før nogle dage før, den skulle op. Den her video blev filmet dagen før. Ja, men ellers så de næste 5 videoer, vi skal lave, dem har vi faktisk planlagt. Drømme destination. Jeg vil gerne vise Maria Hollywood. Og også London, fordi vi gerne vil over på det der Harry Potter museum der. Yeah. Det kunne også være grineren. Men det er faktisk mest for dig, for jeg vil gerne til sådan Sri Lanka-agtig. Jeg har været på Sri Lanka engang, og det gad jeg faktisk virkelig godt med dig. Ja. Sådan et lidt mere eksotisk sted. Fedt, mand. Hvad er det værste ved hinanden? Der er jo faktisk ikke noget, som er det værste ved Maria. Men hvis jeg skal vælge en, du snorker. Høj. Rigtig høj. Og nogle gange er det meget aggressivt. Altså hvor man tænker, det er et træ, der er ved at knække. Nej, hvad med dig? Der er så mange ting. Hvad skal jeg dog vælge? Det er... Der er så mange, at du ikke engang kan tænke på nogen. Ja. Altså, det er en stedighed. Hvad mener du, mand? Jeg er ikke stedig. Det er sådan, hvis Simon han har sagt nej til noget, så det er også bare sådan, det bliver et nej bare for hvad nej. Jeps. Hvad synes Maria om navnet Flamesman One? Første gang du hørte, at det var det, jeg hed på YouTube, hvad tænkte du så? Nu tænker du, det er et mega lækker navn jo. Jamen, altså første gang jeg hørte, hvad du hed, det var også første gang, jeg fandt ud af, at du rent faktisk var YouTuber. Og det skal lige siges, at jeg har ikke været vant til at date YouTubere eller have noget at gøre med folk, der er YouTubere. Så jeg havde sådan et billede af en, der ikke rigtig var blevet voksen og bare lavede sådan for sjov videoer. Og da jeg så hørte, at han hed Flamesman One, så var jeg sådan... Det hjalp ikke situationen. Okay. That's a child. Men... Jeg gik ind og tjekkede det ud, og det var egentlig meget hyggeligt. Jeg skulle have heddet Sexy Man One i stedet for, så havde den været der. Hvordan mødte I hinanden? På en lille, uskyldig app, der hedder Tinder. Hvad glæder jeg allermest til ved at blive forældre? Jamen, jeg glæder mig allermest til alle de ture, man kan tage på, og ferier, og det er rigtigt. Sådan rigtig familiehygge, og komme sådan tættere ind på hinanden på en helt anden måde. Hvor mange dyr har I? Det er rigtigt, for pester, der er mange edderkopper. Men det er jo insekterskan. Er I kærester? Ja. Nej. Nå. Hvad er den bedste fodboldklub? I don't know. Danmark! Danmark er det bedste fodboldklub. Skal I giftes? Måske en dag. Det kan da godt være. Det ved jeg sgu ikke. Alle dem, der synes, vi skal giftes, I skriver lige ned i kommentarerne, at vi skal giftes. For så kan det være, at Simon har snart taget sig sammen til at købe en ring. Hvor lang tid har dig og Maria været kærester? 2 år, cirka. Plus minus, ikke? 1. august. 1. august, 2 år. Sover Pasta i seng hele natten? Han sover i sengen den første halve time, så går han ned under sengen, så kan det være, der går et par timer, så kommer han op igen, og så går han ned, kommer op, går ned, går op og ned. Og så op, vågner han i sengen og putter. Ja, og så vågner man med hans numse i hovedet. Ja. Yeah. Skal I have en hund til? Yeah. Hvis vi skal, så bliver det ikke, mens vi bor her. Men vi skal have en valg til Pasta på et eller andet tidspunkt. Måske. Pasta skal have en lille hundevalg. Måske. Jo. Har I begge gået på gymnasiet? Nej. Ja. Yeah. Eller nej, ikke. Jeg har ikke. Jeg har. Ja. Hvad kan man give sin kæreste, når man har været sammen i 6 måneder? Hjælp mig. Ej, jeg gav. Jeg ved, hvad jeg gav. Men jeg lavede sådan en håndlavet diplom, hvor at der var sådan... sådan et brev med for alle måneder, vi havde været sammen. Og så var der sådan nogle udfordringer i de forskellige ting og sådan noget. Og så skulle vi sætte et kryds for hver måned, vi havde været sammen. Og så gav jeg et armbånd med... Så stod der Simon og Maria indeni, gjorde der ikke? Jo. Så en god gave efter 6 måneder. Gå med sådan noget ligesom Maria, noget kreativt eventuelt. Hvis du ikke har så stor en økonomi, nu ved jeg ikke, hvor gammel du er, så lav sådan noget små tickets, som er sådan nogle ting, der kan indløses. Sådan... En massage og en hyggelig gåtur. Du vælger filmen. Du vælger filmen, se. Sådan ting. Og så kan man så hver måned vælge en lille ticket, og så sige, jeg vil gerne indløse bananspisningen nu. Det var alle de spørgsmål, vi ville svare på i dag. Så hvis I godt kunne tænke jer, at vi lavede endnu en spørgerunde på et senere tidspunkt, eventuelt når vi har fået en baby, så kan I jo stille en masse kommentarer på den her video her. Omkring hele verdens situationen nede i kommentarfeltet. Smid kæmpe så like, klik på klokkeikonet for at få besked, når der kommer nye videoer på kanalen, og klik på subscribe knappen, for ellers kan du ikke klikke på klokkeikonet for at få besked af det samme. Er du okay? Nope. Det er jeg ikke. Jeg er meget overtræt. Klokken er mange. Så det var sådan set det. Husk at følge os på Instagram, følg os her på YouTube, og
Be happy, be glad. Be happy. Yes. Kan I have det godt? Mit navn er Simon. Mit navn er Maria. Det er godt, og have det godt. Hej. Hej.